Nej, den mistede lige balancen.
Jeg skulle aldrig blive større. Nej. Jeg havde lyst til det mange gange. Ja. Og så kan du så nyde af det. Ja, fordi man... Skal tænke sammen på, at man skal være god ved det, når man får det. Så synes jeg.
dyrene bliver. Ja, ja, det der er ikke værd. Nej, det må du se. Ja, men det bliver sådan...